Hej Troels, jeg er Anton fra Los Technicos. Vi er her på en lille kortvej. Det går rigtig godt. Vi kommer godt i gang, det må jeg sige. Eleverne fra Grovvig Efterskole er i gang med forestillingen I samme båd. Det er et stykke om forskellige sociale arenaer, kommunikationen imellem og det menneskelige element. Vi har reporterne Anton Kuhl og Mathias Basmager med ud for at rapportere udviklingen fra start til slut. Hvad for en rolle i orkestret har du indtil videre? Jeg spiller guitar, lead-guitar. Så hjælper jeg hende med. Jeg spiller egentlig bare lead-guitar. Okay. Ja, han er god til at instruere i, hvad jeg skal gøre sådan. Det synes jeg. Og der er generelt bare god stemning på musikholdet. Ja, det synes jeg. Vi er nu på vejen for at tjekke praktisk, hvordan det går med at opbygge selve scenen. Og her har vi så praktisk holdt indtil videre, der er ansvarlig for at opbygge scenen. Alt tyder på, at de er på pause indtil videre, og de ikke har nogen ordre, så de har besluttet sig for at give sig i kast med nogle gange basketball. Hey, du. Det bliver bedre. Nu er vi på vej ind til teaterhold for at se, hvordan det går med det. Og ja, det er sådan sikkert det. Skal vi komme her? Ja, hey, det der, man skal nu. Ja, siger du så. Nu er du irriteret på hende. Ikke også? Så du skal bare... Jeg beklager meget, hvis jeg strander med, men jeg er altså bare... Og du... Jeg beklager meget, hvis jeg strander med. Værsgo. Jeg er nu på vej ind for at tjekke på tekstilholdet, hvordan det går med at lave kostymer og sådan til show. Hey, vi er sådan for at lave the making of vores show indtil videre, så vi kommer bare lige nogle gange og filmer og sådan tjekke, hvordan det går. Det er Anton og Mathias' job at kortlægge alt, hvad der sker op til forestillingen. Og med første dag færdig, kan jeg på Los Technicos vegne sige godt gået, drenge.